Hej og velkommen til en video. Og i dag har jeg min skønne kat med. Lia. Nå. Men jeg skal sige noget. Jeg skal sige noget. Okay. Mig og min kat elsker hinanden. Vi krammer hinanden. Ja, vi gør så. Jeg kan bevise det. Jeg kan bevise, at mig og min kat elsker hinanden. Se her. Se, så hvis jeg nu gør sådan her. Kan I se min kat? Kan I se min kat nu? Jeg har lige min kat her. Kig på kameraet. Kig på telefonen. Se. Er du ikke bare sød? Ja, du er så lille sød. Du er den lille kattekilling. Nej, hvor er den sød. Hvorfor? Nej. Se. Mig, Lea. Kom her. Du elsker mig. God Misa. Og så giv lige en kys. Nej. Se, nej, Lea. Ja, du må gerne gå, Memsi. Lea, hvor skal du hen? Det gad min kat vist ikke. Ding. Okay. Jeg vil prøve at lave en challenge i min næste video. Jeg ved ikke, hvornår bliver næste video, men jeg kommer til at lave en challenge.